Hej, jeg hedder Mia, og jeg vil kort fortælle om, hvor jeg og min familie ligger placeret i det Bourdieu han kalder det sociale rum. Jeg vil kort lige fortælle, at min far han har arbejdet som leder af et plejehjem, og min mor har arbejdet som kontorfunktionær. Jeg selv kort fortalt har en baggrund, hvor jeg har taget en længerevarende uddannelse, og har så valgt at skifte karriere og pædagog. Og ud fra det, så har jeg valgt at placere mig og min familie således. Jeg er den grønne, og min familie er den røde, altså min mor og far. Jeg har valgt at placere mig lidt væk fra min familie, kan man sige. Jeg har valgt at placere mig ud for det, som Bourdieu kalder en person, der måske har lidt større informationskapital ud i forhold til min familie. Og økonomisk har jeg placeret mig noget længere til venstre, fordi jeg lige nu ikke har særlig stor indkomst. Og man kan sige, politisk er jeg også placeret noget længere til venstre. Mine forældre stemmer lidt til højre for midten. Og dermed er den samlede kapital også ifølge mig lidt højere end mine forældres. Ja, det var det. Tak. Hej. Elisabeth Heil Brydholm skal svare på spørgsmål 1 i opgave D. Og jeg skal placere mig selv og min nærmeste her i Bourdieus skema. Og jeg er jo ved at uddanne mig til pædagog, så jeg ligger heroppe. Og det vil sige, at der er lav økonomisk kapital og lidt høj kulturkapital, men ikke i den højeste. Min kæreste, han er murer, så han ligger herovre. Og det vil sige, at der er ikke meget kulturkapital. Han ligger i den, også mellem, kan man sige, økonomiske bue der. Det sjove er jo lidt, at min mor er uddannet socialpædagog, så hun ligger jo også her ved siden af. Og min far var uddannet svejser, så han ligger også her på samme. Og så har vi jo næste generation. De står her og vasker op. Ivan og Alexander, kig lige på mor. Hvad skal I være, når I bliver store? Skal I være murer ligesom far? Ja, og lave is. Okay, det var alt for os. Tak. Hej, det er Michelle Ritz, og jeg vil ganske kort fortælle, hvor jeg selv og min nærmeste familie ligger her på Bourdieu skema. Og da jeg selv er uddannet social- og sundhedsassistent, og nu er jeg ved at læse pædagog, så ligger jeg herovre. Og det gør jeg, fordi at jeg har en lav økonomisk kapital og en væsentlig højere kulturel kapital. Min kæreste han er også ved uddannelse til pædagog, så han ligger her. Og min mor hun er plejehjemsassistent og ligger derfor også herovre. Min far han er projektkoordinator i et større firma, som hedder Lehmann, og han ligger derfor heroppe. Og det gør han, fordi han har høj økonomisk kapital og lav kulturel kapital. Så, men det var det, jeg havde om mig selv og min lille familie. Hej. Jeg vil starte med at placere min mand på det skema. Min mand er uddannet informationsvidenskab og kulturformidling, så jeg vil placere ham ved siden af kulturformidleren, som er den øverste kolonne til venstre. Der står et begreb kulturformidler, og der vil jeg placere ham ved siden af. Som svar på vores spørgsmål i opgaven, der er vores svar til spørgsmål 1, at vi mener, at Bourdieus placering af lærerne og pædagogen passer godt set ud fra vores samfundssyn. Vi mener dog, der er plads til en højnelse i placeringen, da vi mener, at pædagoger og lærere har en vigtig rolle i vores samfund, fordi de former og udvikler Danmarks fremtid. Med det i mente, mener vi, at det kan ske ved en ændring af lærerne og pædagogernes uddannelsesstruktur, så niveauet stiger, og vi får de bedst mulige lærere og pædagoger på den anden side. Men der er også et behov for en ændring af samfundet. Da synet og respekten på pædagogers arbejde ikke stemmer overens med den opgave, det er, og det store ansvar, som lærere og pædagoger har. Ser vi 30 år tilbage i tiden, hvor lærere eller pædagoger blot skulle aktivere børnene, og så til i dag,
hvor der er læreplaner, som skal udfyldes og følges op på. Så er der skal måske en udvikling. Man har fået øjnene lidt op for, hvor vigtigt pædagogers arbejde er for vores samfund og fremtid i Danmark. Spørgsmål 2. Ifølge Ejnes er en decideret arv af forældrenes problemer en fejlagtig opfattelse, og der mangler dokumentation for påstanden. Derimod er det et faktum, at børn som hovedregel opnår det samme relativt uddannelsesniveau som deres forældre. Begreberne risikofaktorer og chanceulighed er til gengæld mere dækkende. Risikofaktorer er et mere frugtbart begreb end social arv, fordi det alene angiver, at der er en forøget risiko for, at barn får sociale problemer, forårsaget af forskellige risikofaktorer. Der er hverken klar determinisme eller reduktionisme i dette begreb, og det tilskynder til en realistisk opgørelse af risikoen. Fordelen ved begrebet risikofaktorer frem for negativ social arv begrebet er, at disse risikofaktorer ikke kun er knyttet til forældrenes situation. For eksempel kan boligkvarterets karakteristika, skoleforhold og barnets netværk samt mobning være vigtige risikofaktorer. Begrebet chanceulighed sætter ligeledes fokus på strukturelt betinget ulighed og i forhold til forskellig sandsynlighed for at få uddannelse og status. Begrebet kan teoretisk sandsynliggøres med klasseteori. Det tydeliggør, at vilkårene for at tage en uddannelse afhænger meget stærkt af menneskers socioøkonomiske position. Med begrebet habitus anerkender Bourdieu på den ene side eksistensen af social arv, men fremhæver på den anden side også, at der under givne vilkår er muligt at bryde den sociale arv. Bourdieu peger på, at børn ikke kun kan arve deres forældres økonomiske kapital, det vil sige formue, levestandard, huse, forældre kan blive lejlighed osv. De kan også arve social kapital, f.eks. netværk og forbindelser. Og frem for alt kan de arve kulturel kapital. Kulturel kapital drejer sig om uddannelse, viden og information. Kulturel kapital kan være en kendskab til de ord, begreber og sociale koder, der præger uddannelsessystemet. Men det kan også være evnen til at begå sig i bestemte sociale sammenhænge. Nøglebegrebet habitus hos Bourdieu er væremåder, holdninger, præferencer med mere, som man vokser op med og indlærer i et bestemt miljø. Set i forhold til pædagogernes praksis, så kan opfattelsen af social arv og at børn arver forældres problemer gøre, at pædagoger har fejlagtige udgangspunkter for at vurdere, hvad der er årsager til børn og unge sociale problemer. Social arv bruges i betydning stor risiko for at pådrage de sociale problemer. En mulig konsekvens ved en betydelig eller helt urealistisk overvurdering af risiko kan betyde, at pædagogernes forventninger medvirker til at igangsætte en selvopfyldende profetier. Det vil sige, at risikoen for stigmatisering i den pædagogiske praktisk er til stede. For pædagogen vil det være mere præcist og nuanceret at anvende chancelighed og risikofaktorer, fordi det er usikkert, hvordan børn og unges fremtid former sig. I forhold til Bourdieu, så viser Ejnes perspektiv, hvordan professionelles italesættelse af praktisk har betydning for pædagogers opfattelse af socialt udsatte børn. Og Bourdieu's habitusbegreb viser, hvordan hverdagspraktisk reducerer sociale mønstre. Habitusbegrebet er et mere altfangende begreb end social arvbegrebet, men begreberne kulturelt, social og økonomisk kapital forstår man bedre, hvorfor unge med opvækstvilkår, der har en stor grad af disse kapitalformer med sig, uden besvær for at bevæge sig rundt i deres uddannelsessystem. Fordi deres habitus passer perfekt til den kultur. For andre unge kræver det langt mere slid at finde ud af, hvad kravene er på deres uddannelsessted, og særligt hvordan man lever op til disse krav. Og vores svar til spørgsmål 3 er, følgende pointer, som er frembragt fra Juliette Paludin, som er leder på en børnehave med sit langvarige etnografisk studie af hverdagslivet i en børnehave i Indre København, påviser,
at børnehaver bidrager til den sociokulturelle reproduktion, det vil sige fastholdelse af samfundsmæssig ulighed. Hendes pointer for sit studie synes vi er et godt eksempel på, hvordan nogle børn kan stigmatiseres i praksis. Paludan forklarer med brug af begreber hentet fra musikkens verden, at interaktionerne mellem børnehavebørn og det pædagogiske personale møder nogle børn i resonans og en refleksionsbånd for deres praktikker, der udmønter sig i et samtalepartnerskab med den pædagogiske personale. Andre møder ikke en sådan bund, men positioneres i stedet som underordnede og undervisningsmindede elever, hvis kroppe reguleres og som kan lytte frem for at udvikle sprogligt. Hun taler om de musikalske børn, som er de børn, der investerer kulturelle og sproglige ressourcer, indlejrer i kroppen som habituelle tilbøjeligheder, som det pædagogiske personale kan genkende som passende, hvilket vil sige, at de matcher den dominerende rytme og den dominerende tone, nemlig udviklingstonen. Det er tydeligt her at se, at Paludin henter inspiration fra Bourdieu og hans kapitalformer og habitusbegreb. De børn, der kan fange rytme og tone, er tilbøjelige til at placere sig og blive placeret meget tæt på de voksne, mens de børnehavebørn, der ikke helt eller slet ikke har fornemmelse for rytme og tone, ikke er lige så tæt placeret. Børnehavebørnenes muligheder for at få det pædagogiske personales anerkendelse er således sammenhængende, både med en fornemmelse for det respektable kropslige performance og en fornemmelse for at placere strategisk i rummet. De børn, der med lethed kan præstere det respektable og blive anerkendt som samtalepartner, er primært de etniske majoritetsbørn, det vil sige danske børn. De børn, der ikke med den samme lethed kan det, er primært etniske minoritetsbørn med ufaglærte forældre. Da minoritetsbørn er både måde at deltage og investere i sammenhæng på, imidlertid ikke kan genkendes som respektable af de voksne, bliver de her børn positioneret og positionerer sig selv som underordnet. Børnene bliver derimod stigmatiseret og ekskluderes helt uden, at det pædagogiske personale lægger mærke til det. Vores kritiske spørgsmål er derfor, når Paludans studie viser, at det pædagogiske personale i stor stil er med til at stigmatisere og reproducere chanceuligheden, hvad er så løsningen på, hvad det pædagogiske personale skal gøre anderledes, og hvordan? Og det andet spørgsmål er, hvordan det pædagogiske personale sætter fokus på, hvad man gør, frem for hvad man planlægger at gøre, og hvad man tror, man gør. Et svar på dette kan måske være med til at sætte fokus på, at man helt uden at vide det, er med til at stigmatisere nogle børn. Så er jeg færdig. Jeg har lige en rettelse, fordi jeg sagde, at Paludin var leder i en børnehave, og det er hun ikke. Ja, så det var det. Tak.